Hej kommunikationshold. Inde på SkoleTube har jeg nu oprettet en kanal, som hedder kommunikation. Her kan vi dele vores de ting, vi laver, blandt andet vores præsi. Nu viser jeg, hvordan man deler sin præsi. Det er lidt kringlet. Man skal ind her på sin præsi, så finder I det sted, der hedder Embed. Så trykker jeg på den. Så kommer der sådan en her, hvor I trykker på den her. Så går I tilbage til jeres SkoleTube. Ind til forsiden. Trykker på Upload. Og så finder I den, hvor der står Importer fra andet site. Så går jeg ind og trykker min kode ind. Ctrl V eller højre klik sæt ind. Skriver en titel. Rasmus Præsi. Og hvis man vil, kan man også skrive beskrivelse. Og så går man ind og vælger min kanal. Det skal være kommunikation. Og til sidst trykker man udgiv medie på SkoleTube. Det tager lidt tid, så vær tålmodig, men hvis man trykker flere gange, så kommer den ind flere gange. Så. Og så kan vi gå ind og se på mine kanaler. Hvis vi går ind og kigger på kommunikationskanalen, hvis vi åbner den, det kan man gøre ved at trykke på pilen. Så kan vi se, at nu ligger min præsi herinde.